Vi står her i stalden med Frida Bertelsen og hendes hest Chopali, som har været hernede at ride for allerførste gang. Og Frida, hvordan har du forberedt dig herop til Herning? Jamen, jeg har forberedt mig på den måde, at hjemmefra, så har jeg ligesom også dannet mig selv et billede af, hvad jeg forventer, at jeg kommer herned. Og hvad jeg gerne vil opnå, ved at komme herned. Så man ligesom har lidt en plan med det. Og så har jeg reddet en rigtig meget løsgørende ridning derhjemme. Lidt skovture også for os at holde ham i godt humør. For jeg vidste, at det ville blive nogle hårde dage hernede med at vise øvelser også, og altså en hel atmosfære hernede. Det er lidt hårdt for hesten at komme herned, men det er jo rigtig, rigtig lærerigt også. Så det har været meget løsgørende og meget skovture og sådan de der små ting grundarbejder, få det lidt på plads, inden man kom ind i arenaen derinde, så man kunne ride frem og stoppe noget. Så det er lidt den måde, vi har gjort det på. Nu er det jo en klinik med Hasse Hoffmann, du var inde at ride i går. Ja. Hvordan var det at ride ind i hallen med så mange tilskuere? Det var rigtig, rigtig fedt. Vi havde været derinde onsdag aften og ride lige skridt en tur derinde, for lige at se hallen lidt. Og så var vi derinde onsdag morgen med Hasse, men der var jo ikke nogen tilskuere. Nej, undskyld, fredag morgen med Hasse. Men der var jo ikke nogen tilskuere. Så da jeg sådan redde ind med alle de tilskuere, det var helt vildt. Altså, det var som om at ride ind i en helt ny hal igen. Og man skulle også lige have hesten med rundt, og den også lige fandt sig lidt på plads, inden man ligesom begyndte at vise, hvad man kunne og sådan noget. Men det var super fedt. Altså en kæmpe oplevelse. Og det var et fedt publikum, der også gav nogle klapsalver, hvor de ligesom viste, at de nød at være derinde. Og Hasse, han er rigtig god til at få publikum med og henvende sig til publikum også. Og ligesom tage lidt fat over i nogle gode emner derinde, så jeg synes, det var rigtig fedt at være med. Hvad fik du ud af det? Jamen, altså jeg har fået det ud af det, at jeg lærer også at, hvad skal man sige, altså stole lidt mere på mig selv også, tænker jeg. For altså, der er jo rigtig mange fordomme derude, både med forskellige træningsmetoder, og med hvilke heste man kan ride på, og hvordan man skal være som rytter, og hvordan man skal ride. Og jeg har jo en lille smule mere vægt, end man måske synes er optimalt for en dressurrytter på mit niveau. Men det jeg valgte med at tage herned, det var også bare for at vise, at hey, der er ikke et facit for, hvordan man skal se ud, og hvordan ens hest skal se ud for at gå til ridning. Det er for alle. Altså, det er for alle at være med. Så jeg synes, jeg har fået det ud af det, at altså, jeg blev lidt bekræftet i de tanker, jeg også selv har haft omkring det her emne. Og så har jeg jo også været sammen med en masse skønne mennesker hernede. Og nu er jeg jo ikke professionel rytter, det er der jo rigtig mange af dem hernede, der er, som jeg står jo lige lidt i bokse her sammen med de andre fra klinikken også. Det har været rigtig fedt at komme med om bagved også at være. Jeg har jo helt klart været med i Herning, siden jeg var helt lille, men der har det jo været messe og shopping, og man har været inde og klappe alle de fine heste, og nu er det jo pludselig ens egen heste, der står herinde. Og det er rigtig fedt, synes jeg. Det er rigtig meget ud af det.